Hej YouTube. Ja, det er Ninja Rise 1, 2, 3, og Thomas er ved siden af, men I kan ikke høre om. Det her bliver en update. Og lad os lige køre en intro. Ja, vi har jo lige fået en intro, som I lige kunne se. Ja, vi skal snart lave en baggrund, når vi har fået en intro, og der kommer afspillingslister, og sådan, ja, det bliver fedt. Det bliver sgu så dejligt. Jeg tror, jeg vil prøve at få sat nogle billeder, intro-kanal, måske noget Minecraft. Jeg ved ikke lige, hvad vi finder på at sætte billeder ind af. Men så har jeg YouTube. Det var en update, det her. Farvel og farvel.